Beviset for 1 over x differentieret. 1 over x differentieret er lige med f mærke x, som er lige med 1 minus 1 over x i anden. For delta x gående mod 0. Nu vil vi udlede beviset ved hjælp af tretrinsreglen. Vi bruger formlen for sekantens hældning og sætter 1 over x, funktionen, som vi gerne vil differentiere, ind i formlen for sekantens hældning. Vi sætter funktionen ind i formlen for sekantens hældning og resulterer med 1 over x plus delta x minus 1 over x over delta x. Vi finder en fællesnævner og ganger op i tælleren. Vi ophæver minusparenteset, og så bliver det til x minus delta x, hvor x minus x går ud med hinanden. I nævneren får vi x plus delta x gange delta x. X går ud med hinanden, og minus delta x divideret med delta x, det bliver til minus 1. Vi ophæver parenteset og får x gange x, som bliver til x i anden, og så ganger vi delta x med x, som bliver x delta x. Herved får vi resultatet minus 1 over x i anden for x delta x gående mod 0, som er lige med tangentens hældning.